I det vestlige hjørne af Danmark ligger Varde, og her kan du opleve de unikke hvide badestrande ved Vesterhavet. Varde er en hyggelig handelsby med gode shoppingmuligheder. På byens centrale torv foran Sankt Jakobi Kirke er der masser af arrangementer året rundt. For eksempel det ugentlige torvmarked, koncerter i sommerhalvåret og julearrangementer. Jamen det er det bedste lige ved Varde, det er, at det er lokalt, og det er tæt på alle de ting, jeg sætter pris på. Og det er naturen og strand og en by i Esbjerg, man kan komme hurtigt til. Det er jo dejligt, at man kender rigtig mange mennesker, og man kan gå en tur igennem byen og altid møde nogen og få en sludder og en sladder med. Jeg kan godt lide naturen her, og så kan jeg godt lide, at vi har mange gode foreninger her. Og vi har rigtig mange gode cykelstier. Og så har vi nogle rigtig gode golfbaner rundt i området, som jeg har flittig brug af. Varde Å byder på masser af muligheder for fritidsaktiviteter. For eksempel fiskeri og kanosejlads. Og den skønne natur byder på dejlige cykelruter og masser af plads til løbeturen. Og så ligger Vadehavet med sine unikke naturoplevelser lige uden for døren. Varde er en gammel by, hvis alder ikke kendes med sikkerhed. Men det betyder ikke, at tiden står stille i Varde. På jobfronten byder Varde på masser af muligheder, og med en arbejdsløshed på kun 2,4% er jobmulighederne blandt de bedste i landet. Faktisk har kun 4 kommuner en lavere ledighed end Varde. På boligområdet har Varde også meget at byde på. For eksempel hvis du ønsker at bygge selv. Faktisk er priserne på byggegrunde i Varde lige sat ned med 10%. Og hvad angår lejeboliger, er der masser af muligheder i Varde. Også på uddannelsesfronten er Varde Kommune attraktiv. Med sine 20 folkeskoler fordelt rundt i hele kommunen, gymnasium, handelsskoler, ja på alle uddannelsesmæssige områder er Varde i front og kan give dig og din familie alle muligheder for at ruste jer til fremtiden. Velkommen til Varde.